Hvornår filmede du egentlig den der Snehader? Hvornår var det? Det er mange siden. Jeg tror, den er omkring 2010-11 stykker. Okay. 12 måske. Ja. Altså det startede med, at jeg lå og sov. Og så havde jeg ligget sådan en halv drøm og lyttet til et eller andet, der gik og skreg. Og jeg tænkte, det var rockerbørge nede på Nyborgsvej, som var der slås. Og han blev ved. Og så rejste jeg mig op, og så kiggede jeg jo gennem vinduet. Og kunne jeg se den her mand nede ved Netto, der gik og råbte og skreg. Og så havde jeg kigget på ham 10 minutter. Så tænkte jeg, okay. Så han sådan selv ud om det. Så hentede jeg mit kamera, og så begyndte jeg at filme ham. Og jeg filmer ham, og jeg filmer ham i den mission, der er på YouTube. Den er lige 5 minutter kortere end den originale klip eller sådan noget. Ikke? Der er også noget, hvor han står og stener for sig selv. Der. Så filmede jeg ham, og så var det lige de dage, hvor Bertel Haarder, det var lige den periode faktisk, det var der, da Bertel Haarder var gået amok. Råbte ham der journalisten her. Ja. Det var 2 dage efter. Bertel Haarder, minister, ja, præcis, ja. Og han gik jo helt amok i tv. I TV-avisen, og så det gik jo helt viralt også med det. Og så satte jeg den på 2 dage efter, hvor jeg skrev Snehaderen eller Bertel Haarder på vej hjem på julefrokost. Og så når folk de googlede Bertel Haarder, så kom de på ham også. Så gik der 3-4 dage, så lige pludselig var han havnet på Ekstra Bladet i deres et eller andet webtech der. Og så gav den bare baghjul til Bertel Haarder, ikke? Så kom han op lynhurtigt op på 60-70-100.000 hits og sådan noget. Der var fyldt med kommentarer. Folk de har kaldt det de vildeste ting. Ja, jamen hvad for nogle reaktioner og responser? Jamen, der er folk, der kalder det et episk klip. Der er folk, der kalder det en klassiker på YouTube. Det bedste klip på YouTube nogensinde. Altså, jeg har set mange ting, der er meget sjove. Men altså, det er jo bare i nogens hjerner, der er det absolut sjoveste. Folk, de har kopieret det. Der er nogle folk, der har lavet en æske med en knap, hvor du trykker på den, så bander den. Der er blevet lavet en remix af, jeg har haft tænkt en remix, jeg skal komme efter dig alt. Der er blevet ombrugt i P1 i sproglaboratoriet omkring sprog. P3 har snakket om den række 24/7 havde også op og køre på et tidspunkt. Ja. Blev du også inddraget i det? Altså, du snakker også på et tidspunkt om forumer, der brugte udtryk som sådan her. Der bruger udtryk som snehaderen. Altså, folk de snakker om, og folk de bruger, vi er i morges, hun er oppe og var sur som snehaderen. Eller... Hvordan fik du det til at føle, når det var, at det var, du vidste, det var et udtryk, du har fundet på, at det blev brugt til sine folkemål? Nu er jeg for eksempel, fordi jeg har jo ikke haft noget, der er ikke nogen, der kender mig fra videoen, eller ikke noget, jeg har på grund af det her. Men det er meget sjovt, at folk de snakker om snehaderen, de bruger snehaderen. Der er lavet en såkaldt plakat, snehaderen-plakat. Folk kommer og viser mig, hvis vi sidder og stiller YouTube. Du skal lige se det her klip her, det bedste klip, jeg har set. Ja, det er vildt. Ja, meget mere, end jeg nogensinde har forestillet mig, at jeg ville få det der. Så, men hvordan fik det sådan, når du nævner det her, hvordan fik det så betydning for dit liv, sådan mærke nogle forandringer? Nej, jeg vil ikke sige det. Som sagt, det er jo ikke mig, der er på klippet, så det er ikke sådan, folk stopper mig på gaden. Men begyndte du at tænke sådan, din karriere anderledes så? Nej, men det er da meget sjovt, at det er sådan, man kan godt være lidt stolt, når folk laver plakat med noget, man har fundet på. Og jeg er også blevet vækket af, at folk står fulde, folk står på vej hjem på byen, at de har fundet ud af stedet. Så står de dernede og inviterer det. Nej, det er sjovt. Ja. Det er meget sjovt. Det er måske, eller hvad, det kan også være lidt irriterende måske. Nej, det er meget sjovt, når det er mig selv, der har fundet på det på den måde, der starter det. Og så er der de comments der, som sagt, der er også folk, som spørger, hvorfor jeg ikke går ned og hjælper ham. Og men han virkede som om, han var sprudlet med fuld energi. Og lige på det tidspunkt, hvor han falder, det er det eneste tidspunkt, hvor han tænkte, okay, nu må jeg lige kunne lade fra ham op i sneen. Ikke? Men så igen, så kom han på benene og begyndte at påkalde sig satan og den slags ting. Og så tænkte jeg, okay, det klarer han sgu godt nok selv. Han kommer også på benene. Og så er der faktisk også rigtig mange kommentarer, der spørger, eller siger, at det er underligt, at jeg ikke griner. Og props til kameramanden, fordi han holder masken. Men på et tidspunkt kan man høre, at jeg lige fiser lidt. Ellers så holder jeg sgu masken. Jeg er også vant til at arbejde med mennesker. Jeg har været med mennesker i nogle ekstreme situationer og kommer i et miljø, hvor der kommer ret mange sager mennesker, så jeg er vant til at holde masken. Hvorfor tror du, at han går så meget mere amok, og hvorfor er klippet så meget vildere og mere ekstremt end andre ting, man kan finde på YouTube og den slags? Jeg tror, der er noget at gøre med måske, at han er så lige frem. Altså det hele i det er ret ekstremt, der er både, altså hans ordforråd er ret ekstremt, selvom det er meget få ord, han bruger. Så det er jo et udtryk på en ret ekstrem måde. Hele hans sprog er ekstremt. Vejr omkring ham er ekstremt. Der har lige været snestorm. Der er fyldt med sne overalt. Bilerne er dækket, alt er dækket med sne. Han er helt alene.
Der er ikke andre mennesker, der optræder, og det er et langt klip, og der er ikke noget som en bil eller en cykel, der kører forbi, eller noget som helst. Det er rigtig klip, bare et kvarter eller sådan noget, og der er ikke andre mennesker, der på noget tidspunkt kommer er inde i billedet. På originale klip, der kan man så lige høre til sidst, det afslutter faktisk chancen, hvor han står og råber lortepik, eller sådan noget. Så min underbo åbner døren og råber, lortepik, og så stopper han lige og kigger op en gang. Og så brænder han derudad. Det ser man ikke noget originale, eller i det rigtige billede. Men det må være det, der gør det. Det hele er så ekstremt, og vejret alene i verden, så sur en mand. Og så er det okay kvalitet, så tager den. Okay. Ja. Har det afsluttende spørgsmål? Har det gjort dit liv sjovere? Ja, det er meget sjovt at google en gang imellem, og så se, hvad folk har fundet på der med ham. Så er der nogen, der har lagt dem ind over håndbold, landskampen som soundtrack. Så er der nogen, der har til skisport, hvor han er inde over Tour de France. Folk, der efterligner ham, der er også kommet en norsk snehader. Den norske snehader, med en anden mand, der står og råber sådan. Ja, der er så er plakaten op og hænge derhjemme. Det er en flot stor plakat, hvor der står lort satan på. Det lyder som om, det er en god følelse at sætte noget i verden, som så lever videre helt af sig selv. Ja, det kommer til at være. Det kommer til at være der altid ved juletid. Når det begynder at sne, hver dag, når der sneer, så får han lige 20.000 hits op. Hvis du skulle sammenligne med en tidligere dansk juleklassiker, hvad fik skulle det så være? Så sådan noget som, det kommer igen. Det følger ligesom jul, det er cool og Wham og den slags der. Lort, pig!